I denne video vil jeg vise, hvordan man kan lave en statistisk analyse og tegne et boksplot, hvis man har et datasæt, der er givet ved en antalstabel. Og som eksempel har jeg her et hold, har været til eksamen, og vi kan se deres resultater her i tabellen. Der er ikke nogen, der har fået minus 3, men der er to, der har fået 0, og to, der har fået 2, tre, der har fået 4 osv. Og hvordan kan jeg nu lave en statistisk analyse i Inspire på baggrund af det her? Jeg starter med at indsætte lister og regneark, som jeg plejer. Og nu har jeg faktisk brug for to lister, nemlig en til karakteren, karakter, og en til antal, altså hvor mange har fået den pågældende karakter. Og karaktererne, ja, der er jo minus 3 og 0 og 2 og 4 og 7 og 10. 12. Det er de karakterer, der er mulige. Og hvor mange var det, der havde fået minus 3? Det var der ikke nogen, der havde. 0 var der 2, der havde fået. Og karakteren 2 var der også 2 kursister, der havde fået. Og her var der 3 og 6 og 7 og 4. Sådan. Og så viser jeg først den statistiske analyse. Så jeg går ind i værktøjskassen. Og vælger statistik og statistiske beregninger, og det er stadigvæk en variabel, fordi det hele handler jo om karakterer her, så der er kun en variabel. Der er også kun en liste, selvom vi nu synes, der ligger R2 her, men det kommer først bagefter. En liste. Og hvad er det for noget, jeg vil afbilde? Jamen det er jo karaktererne, så her vælger jeg karakter. Og nu har jeg brug for frekvenslisten, fordi den fortæller nemlig, hvor mange er der af de forskellige karakterer. Så det er antal, jeg har her. Og den vil vise resultatet fra kolonne D. Der er jo frit her, så det er fint. Sådan. Så vi kan se her, at gennemsnittet i klassen altså er 7,3, karakteren 7,3. Og der er 24 elever i alt. Hvis vi lægger de her antal sammen her, så får vi 24. Og vi kan aflæse det udvidede kvartilsæt her. Mindste observation er 0. Det passer, der var jo ikke nogen, der fik minus 3. Og den største observation er 12. Ja, så vil jeg vise, hvordan man kan tegne boksplottet. Og der indsætter jeg så, nej, allerførst så splitter jeg lige skærmen og tilføjer et diagrammer og statistik. Og så tilføjer jeg karaktererne, fordi det er jo dem, jeg vil lave. Men jeg er jo også nødt til at tage hensyn til antalslisten her, så jeg klikker lige her. Højreklikker her, og så tilføj y værdiliste, og det skal så være antal. Sådan. Og så vil jeg gerne have det vist som et boksplot. Sådan her. Så kan jeg altså se boksplottet her, det går fra 0 til 12, og nedre kvartil er 4, medianen er 7, og øvre kvartil er 10. Så det var altså et eksempel på, hvis man har sådan en fordeling, der er givet ved en antalstabel, så kan man også nemt lave en statistisk analyse og tegne et boksplot i Inspire.